Og, men altså, må jeg godt lige kommentere en enkelt ting, der blev sagt før, fordi altså, jeg synes lidt, at, at nu er Karen normalt meget, meget... Sig nu bare. meget god til at se igennem ting, men jeg synes altså lige på det her punkt, der er det udenom snak med det der med forældelsesfristen. Nu her for et års tid siden, der var det ikke... Der var det ikke Birthe Rønn Hornbæk og, og Muammar Gaddafi, vi diskuterede. Der diskuterede vi, at der inden for den katolske kirke blev opdaget en hel del seksuel misbrug og sag af børn. Og der blev kørt en del sager i forhold til dem. Og jeg fandt lige lidt om den. Det var i april, lidt senere end nu, 2010. Der gennemgik politiet 31 sager om seksuel misbrug af børn. Henlagde langt hovedparten på grund af forældelse. Og i den forbindelse, der udtalte daværende efterforskningsleder Svend Follager fra politiet på Sydsjælland. Han sagde følgende, han er i øvrigt i Københavns politi nu. Han sagde, en pæn del af de sager, som er forældede, vil vi have indledt en efterforskning, hvis vi var blevet gjort bekendt med dem i tide. Man kan selvfølgelig ikke sige, om det vil have ført til en sigtelse eller en tiltale. Men altså, hvad ville det ikke have betydet i de sager, at man rent faktisk kunne have gennemført den proces, man kan gøre i straffesager? Det kan godt være, at det ikke fører til noget. Det kan også godt være, at der bliver rejst sager, hvor vedkommende bliver frikendt, fordi der ikke er beviser nok. Men alene det, at man kan gøre det, det må der være alfa og omega. Og det er derfor, jeg synes, det er lidt, altså, det er lidt hovedet på sømmen her, hvis man skal kunne gøre meget mere i de her sager, udover selvfølgelig at yde ekstra bistand. Det er, at der kan blive kørt en sag, for det giver altså nogen ro i sindet. Men Karen har lovet, at hun gerne vil overveje det igen. Det er ikke nok at overveje. Der skal trykkes på de grønne knapper. Pernille, har du et sidste spørgsmål til Øslem? Jeg har et spørgsmål til Øslem. I dysfunktionelle familier med seksuel misbrug, der er der altid faresignaler, selvom de er små. Hvad vil du gøre for, at befolkningen og fagfolkene bliver dygtigere til at opfange børnenes faresignaler? Jeg tror først og fremmest, man skal gøre det, at man klæder fagpersoner, der omkring barnet, på til opgaven. Jeg er jo selv uddannet sygeplejerske. Jeg har taget imod mange af de her meget misbrugte, også meget ødelagte børn. Hvor man sender dem hjem til weekend, og de kommer efter weekend og har sådan nogle trykmærker ved lårene. Og man ville da ønske, at det var fordi, de var faldet fra gyngen og tilfældigvis havde to fingre, som mærker på hver hofte, selvom man ved, det ligesom ikke er det, der er årsagen, at man har en meget stærk mistanke om, hvad det er. Jeg tror, det er først og fremmest rigtig vigtigt, at de her fagpersoner bliver uddannet ordentligt til at kunne se faresignalerne. Det er både folkeskolelærer, det er pædagoger, men det er også sygeplejersker og sundhedsplejersken for eksempel. Dernæst, at der er, at når man så indberetter det, der sker, at der faktisk er tid til at gøre noget ved den her sag. I dag ved vi, at en socialrådgiver har mellem 50 og 60 sager på sin bord. Jeg snakkede med en socialrådgiver, der sagde, når jeg cykler hjem fra arbejde, kan jeg slet ikke holde ud at tænke, hvem der ligger nederst. Og der tror jeg bare, det er vigtigt at sige, at vi skal have sagstal i forhold til, hvor mange børnesager skal en socialrådgiver sidde med, hvis det er, at hun skal nå at komme igennem bunken, og vi skal få gjort noget ved byråkratiet, så der er tid til, at man kan snakke med de her børn. Men det er jo klart, at hvis man skal gå og udfylde 27 skemaer hver dag, og en socialrådgiver bruger 8 minutter ud af en time på borgerkontakt, altså så skal man ikke være nationaløkonom for at kunne regne ud, at så er der ikke tid nok. Det tror jeg er en rigtig, rigtig vigtig ting. Og så bagefter, når der er tid, så skal der selvfølgelig være økonomi til, at man kan handle, at man kan anbringe de børn. Det ved vi jo, at anbringelsestallene falder lige så snart vi nærmer os oktober, november, december. Ikke fordi der er sket mirakler, at børn bliver misbrugt mindre, eller far drikker mindre, at der er mindre vold derhjemme, men fordi at kommunekassen er tom. Der er ikke nogen penge, men lige så snart vi når januar, så er der sådan flere børn, der bliver anbragt. Og altså, vi er nødt til at kigge på, at det ikke er nok at bare bryde tabu, så skal der også handles, når børn eller når voksne, der er omkring barnet, egentlig gør noget for at hjælpe det barn. Så skal der også være økonomi til, at man kan handle. Så du vil sørge for, at de fagfolk, de relevante fagfolk omkring børnene, de får den nødvendige uddannelse for at fange de der faresignaler, der er ved børnene? Ja, altså, problemet med det her er, selvom det er hver tiende barn i Danmark, der bliver udsat for seksuel overgreb, så ved vi ekstremt lidt om det.
Altså, og de erfaringer, vi har, vi er ikke gode til at dele den. Vi er ikke gode til at sige, at kommunerne skal gøre, altså være gode til at dele, og men også bruge de erfaringer, der er. For eksempel har vi en fynsk model, hvor fagpersoner med frivillige organisationer er i stand til at gå ind og tilbyde en ret individuel hjælp til den enkelte barn, men også familien. Så er der nu i gang med, hvor vi prøver at bygge op om, der er i hvert fald en ansøgning til satspuljen om Københavner-model. Jeg var på Rigshospitalet. Der er for eksempel det, at man tager imod børn op til 15 år, hvor de også med ud, når barnet skal afhøres hos politiet. Men lige snart barnet når 15 år, der er et hul i lovgivningen i forhold til 15 og 18 år, der skal den unge selv shoppe fra forvaltning til forvaltning, hvor der ikke er en direkte indgang. Og der tror jeg, vi kan gøre noget, hvis vi samler de erfaringer og spreder de erfaringer. Det tror jeg er ekstremt vigtigt, hvis fagpersonerne også kan rustes til at tage sig opgaven, så skal de også vide noget om det, så vi ikke hver især på baggrund af vores mavefornemmelser handler på det her. Ja. Tak for ordet her, og tak til Pernille Gyldensø. Det næste indlæg, vi har, det er fra Hanne Heilmann. Værsgo. Hej og god aften. Jeg hedder Hanne, og jeg er 40 år gammel. Jeg er blevet seksuelt misbrugt igennem 14 år, fra da jeg var 7 år, et halvt år til cirka 22. Mit møde med retssystemet tilbage i 1998 var, da jeg var 27 og gik på retten. Min krænker blev idømt 3 års ubetinget fængsel for incest, samt et års behandling på Rigshospitalets seksologisk klinik en gang om ugen, hvilket i øvrigt ikke hjalp. Han kunne ikke blive dømt for pædofili, fra da jeg var 7,5 til de fyldte 15 år, da det ifølge dommeren var forældet, og derfor blev det ikke taget i betragtning. Dommeren gør derimod opmærksom på, at i en alder af 15 år burde man vide, hvad der er rigtigt og hvad der er forkert. Det er muligt, at det normalt vil være sådan, men efter at blive manipuleret, truet på livet, truslen af resten af familiens sikkerhed, hjernevasket samt krænket i 8 år, før det fyldte 15, så ved jeg ikke, hvordan en 15-årig på normalvis måde skulle vide, hvad der egentlig var der rigtigt og hvad der er forkert. Og børn generelt har en meget lojal over for sin familie, og ikke nærmest, altså ikke for sine forældre, uanset hvad der sker inden for hjemmets fire væg. Det er ikke i orden at slette et barns fortid, før det fyldte 15 år, og forlange, at det skal glemme bogen, fordi det er forældet, på grund af forældelsesfrist på 10 år, inden sagen kommer for retten, og dermed slipper krænkeren for at blive dømt for pædofili. Det er ikke i orden at adskille domme på den måde. Det har jo trods alt en sammenhæng. Retfærdigheden er, at min krænker bliver idømt 3 år, er meget ringe, men det er trods alt bedre end ingen straf for hovedet. Chokket bliver ikke mindre, da min krænker blev løsladt efter at have afsonet 2/3 af straffen. Og da han ikke var i stand til at starte på en frisk alene, så hjalp systemet ham med blandt andet ny bolig, inventar, psykologhjælp med mere. Systemet i Danmark skal nemlig hjælpe de tidlige kriminelle, hvis de ikke selv kan med eventuelt bolig, psykologhjælp, inventar, arbejde med mere, for at få en frisk start på tilværelsen. Og det var jo så lidt om min baggrund med retssystemet. Nutidens problemstilling. Størstedelen af ofre inden for seksuel misbrug ender med senfølger. Og de får ikke den hjælp, der kræves, når de egentlig søger den. Det er ikke rimeligt, at vi som ofre og vores familie står over for et system, der nærmest ryster på hovedet af os, og får at vide, at det ikke kan eller vil hjælpe os. Jeg havde endda bevismateriale på det, og jeg græd for hjælp, men jeg fik den ikke. Jeg var derimod ved at miste mine børn, på grund af, at i stedet for at give mig den hjælp, jeg havde brug for, så blev jeg stemplet som utilregnelig mor. Og hvad er senfølger? Følgevirkninger af at være udsat for incest og andre seksuelle overgreb i barndom varierer fra menneske til menneske. I en række tilfælde kendes det dog inden for følgende kategorier. Posttraumatisk stresssyndrom er forhøjet psykisk alarmberedskab, der blandt andet kan medføre depressioner, søvnproblemer, angst, koncentrationsbesvær og overfølsomhed i forhold til andre mennesker. Alvorlige psykiske problemer og psykiske lidelser. Dybe personlige kriser, der kan føre til eksempel skilsmisse, tab af job og eller bolig, samt social isolation og ensomhed.
og ikke mindst problematisk og måske selvskadende adfærd, for eksempel misbrug, spiseforstyrrelser, selvmordsforsøg. Så mit første spørgsmål går til dig, Øslem. Vil du løfte problemet med senfølger af seksuel misbrug? Ja, det vil jeg gerne. Det lover jeg, og det tager jeg med, fordi vi har også besluttet, at den her nationale handlingsplan i forhold til senfølger, som vi sidder og forhandler om fra Socialministeriet, vi skal prøve at lave en ordentlig koordineret indsats på det her område, og der håber jeg også, at I spiller med. For det er den ene, at vi fra Christiansborg kan stå og sige, hvad vi synes, der er nogle gode idéer, men tit er det jo sådan, desværre, selvom Peter synes, vi laver mange vigtige ting, så rammer vi altså også ved siden af. Så derfor håber jeg, at mange, altså jeg vil enormt gerne have jeres skriftlige oplæg, for eksempel, men også rigtig gerne komme ind med bud på, hvad I synes, den skal indeholde. Ja. Altså skal den indeholde, skal vi satse på at meget mere forebyggende, skal vi gøre noget for familieorienteret behandling, altså der er en række ting, og tavlen er helt ren, så vi kan putte masser af ting i, men jeg vil, at det her betyder utrolig meget for mig at løfte, og det vil jeg gerne love, det tager jeg med. Mit næste spørgsmål går til dig, Karen. Nu er Manu her ikke, så du får den. Hvad vil du gøre for at løfte problemet, så offers familie og pårørende kan minimum få den samme hjælp, som de kriminelle får efter deres afsluttede straf?